Sønderborg. En skøn kommune med masser af muligheder. Fyldt med kulturelle tilbud og en fantastisk beliggenhed i naturskønne omgivelser tæt på Europa. Med 35 minutter til København og halvanden time til Hamborg er porten til Europa åben for dig. Hvor i Sønderborg du vælger at slå dig ned, så er der masser af tilbud til dig. Vi har mange gode børnehaver og vuggestuer, flere af dem ude i naturen, og børnene har alle muligheder for en god og sund opvækst her. Sønderborg rummer også mange uddannelsesmuligheder, lige fra folkeskoler og gymnasier til lange universitetsuddannelser. Der er mange spændende jobmuligheder i store og små virksomheder, både det private og i det offentlige. Og der er for eksempel kun 20 minutter til Sygehus Sønderjylland i Aabenraa. Kunne du tænke dig at bo her? Så har Sønderborg attraktive byggegrunde til salg i hele kommunen. Din kommende naboer, de er allerede i gang, så vi mangler faktisk bare dig på vejen. Vi glæder os til at tage imod dig.